stund, der er der en person, der er mange vigtige glemme, men der er en person, vi ikke kan glemme i det her, der har været med til at bringe os hurtigt tilbage til den igen. Hele tiden, men ikke vigtigt, Henrik Køller har taget et stort sted. Jeg synes, vi får en højt hurra fremover. Henrik, tak for din indsats. Og så er der lige en blikfælde af det herinde. Om fra nu. Han har lovet at sige lidt til alle sammen nu her. Tag nu imod. Ove! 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 Kom nu, Ove! Når vi har sådan en opbakning, som I har givet, så forpligter det selvfølgelig også. Selvfølgelig er jeg så opmærksomhed. Når man har fået sådan en opbakning, som I har givet, så forpligter det selvfølgelig. Og jeg vil gerne sige til jer, at det er rigtigt. Vi har et fantastisk hold. Det er ikke kun spillere, der arbejder hårdt og viser god indstilling og træne. Men det er også gode personer, som er til at bygge hold op omkring. Jeg vil også gerne sige her i dag, at jeg er blevet en ros, som er langt overdrevet, men jeg vil alligevel gerne sige, at det glæder en nordlig solfornørvelse som mig. Fodbold er jo en teamwork, og der har været et godt team omkring holdet. Peter Sørensen, som jeg har haft et fantastisk samarbejde med. Jan Hoffmann, der ikke er her i dag. Vi har haft mere eller mindre ingen skader i sidste sæson. Det er fantastisk. Kom med hænderne! Det er dygtige fysioterapeuter og Sten for Træk, dygtige fysiske trænere, Christian og Dalga. Vi har andre folk, der gør et stort arbejde på os. Jeg er en, der ikke er her i dag, og han er nok den sted, der er. Vi har nok også den mest professionelle og holdlederorganisation overhovedet i Danmark. Og vi har gode fuldtidsledere, holdledere, Torben og nogle mand derovre. Styrer det der. De behøver faktisk ikke at være der, så kan de alligevel få til at køre. Ej, der er mange, vi har sagt for i dag. Det er jo ikke
Vi har sagt det mange gange. Der er ikke så mange for os, og jeg også er for Vejle. Men jeg tror, at vi er blevet meget røde. Det er en fantastisk by. Vi har fået et fantastisk stadion. Men først og fremmest har vi Danmarks bedste boldmand. Og jeg vil bede om at huske på, at vi har spillet mange kampe i år. Vi har vundet faktisk Robertskov. Det var faktisk 2 minutter.